YouTube-video, hvor jeg står på løbehjul. Og nu er der lige nogle kraver, der lige er skidt på banen. Men vi kører bare udenom det, ikke? Okay, og Sebastian er med igen, og han er hjemme og lege hos mig. Og lige nu er vi oppe på skolen. Vi er oppe på skolen i dag. Så kom. Men det er ikke særlig sindssyge rammer, vel? Lige nu orkede han ikke hjelmen. Hvad? Hvis skærmen bliver lidt sortere, eller mørkere, så skal du bare lige trykke på skærmen. Ja, det ved jeg. Ja, der var lige nogen, der forstyrrede os. Så må vi virkelig undskylde. Markus! Måske hvis jeg lige har zoomet lidt ind. Jeg vil bare lige gerne se det. Og vi vender tilbage, fordi jeg vil også lige prøve at køre. Så nu er det Sebastian, der kører på sit løbehjul. Sådan et hobbyløbehjul. Han kommer. Der kommer. Skal jeg vise det her? Det jeg kalder for kyllingen. Ja, vis dem det. Han hopper med bagdelen. Se, han hopper med bagdelen. Jeg kan ikke se den nu. Se, det hopper. Ja. Seps løbehjul kan bare ikke køre op ad ramperne. Det er lidt ærgerligt. Ja, like videoen på min. Okay, Sepp, nu er det min tur. Nej, husk nu også at tjekke min kanal. Nej, hold nu kæft, Sepp. Så vender vi tilbage lige om lidt. Ja. I måske hvis det lige er noget... Måske hvis det er lidt sløret nu. Vi kan godt tage min hånd godt, ikke også? Ja. Måske hvis det lige er lidt sløret, fordi solen skinner. Der kommer spejderleder lige. Så tror jeg faktisk, vi slutter videoen her, hvis jeg lige får Markus til at komme over. Hey Markus, den flotte. Kan du ikke lige komme herover? Jeg tror, det er værd, at vi skal slutte videoen.